Velkommen til min video. Her sidder Laura. Vi har lige fået aftensmad. Og nu spiller hun Roblox. Og hvad har vi ellers lavet i dag, Laura? Sådan for en plads, så ved det rent. Nå. Det var da hyggeligt på sådan en højhellig torsdag. Må man nok sige. Så ligger du ned. Og René, han er ved at lægge fliser ud i vores gang. Og Rasmus, han sidder og spiller. Det gør jeg. Og i morgen, der skal vi til påskefrokost med min far. Og hele familien skal samles. Og så skal jeg selvfølgelig arbejde, fordi ja, jeg skal arbejde hele påsken. Så det er bort af. Det har du selv været for i dag. Hvad? Det har du selv været i dag. Ja, det har været i dag. Ja. Ja. Det er træls, man skal det hver dag, men sådan er det jo bare. What the fuck? Det kan være, at vi skal gå op og se, hvad Rasmus han laver. Oh. Vi ser, så Rasmus han er meget malig, når han skal spille. Så skal man ligge ned. Og hvad er det, du spiller? Nå, jeg kan ikke huske det. Se, han er ved at grine. Nej, er det ikke tættest på Modillo? Ja, men er det lige over Dillo, eller er det skråt for Modillo? Armadillo? Nej, det er sgu ikke strawberry, er det. Så det er der, hvor der står vest. Nå, det er der. Det er sådan et mærke, når de spiller, hva'? Yeah. Så har han købt nye høretelefoner. Hold nu kæft, det lige er sin fede. Så han kan høre, hvad jeg siger. Så jeg skal hele vejen til fucking strawberry. Jamen, det er fandme også hårdt, det holdt da kæft. Mig! Nå, og så kan I se herude, så er René ved at lægge fliser på. Så det bliver så fint. Jeg er lige ude og savne nogen til, det skal jeg jo ikke. Herude i siden. Så det. Nu kommer Laura Susen. Har du lavet nogle billeder om herinde, eller hvad var det så? Må jeg ikke se det? Hvor er det henne? Der er kun. Nå, det er når Laura, hun er sådan kreativ, ved. Så ser det sådan ud.